Konrad og hans kammerater har igen prøvet at planlægge et genialt bankrøveri. De har planlagt noget til mindste detalje, hvor det bare ikke kan gå galt. Det eneste, der går galt, det er, hvis de glemmer planen. Men det gør de da ikke. Vel? Vi starter bankrøveriet nu. Good luck. Vi starter alle sammen. Er vi i gang, eller hvad? Ja. Alle sammen, og få motorcyklen op og så videre. Vi er i gang. Okay, er det svært, Brutus? Nej. Den burde før. Jeg har gjort før. Ja, men den første burde være... Jeg kan ikke huske den nemlig. Det er svært. Jeg har den her. Hvad laver de, mand? Tænk den nu for helvede! Stop ikke rykke ind! Ingen sigter! Der skal ikke være nogen sigter. Okay, så lægge våbne på tre. Vi lægger våbne på tre. 1, 2, 3. Læg våbne. Men jeg fandt sådan der! Du kan arbejde! Jeppe ind, folken! Vi er åbent. Jeg ved ikke, hvem jeg er. Jeppe Carlsen, Jeppe. Du bor nede ved Kræk Runilbad, når du har også boet på andre lækre steder. Og din mor er en mand. Din mor har køkkerdiner ned til knæene, så står hun og sælger sig selv. Hun er Kians mand. Min bror er kommet. Men det er ikke den kommet. Det er kommet kok. Call me cock, det er lige præcis det, Kians kone hedder. Connie Cock Carlsen. Skal vi lige snakke om hurtigt, at politiet kom op her, og så er alle så hårde ud og sigte på os alle sammen og sådan noget, og så ser så vi har den ikke kørt ned. Hvor mange var der blev kørt ned? En, der blev kørt ned. Du. Connie, det er nok ud af banken, det gør det hele tiden. Okay, vil du bruge dus? Kom her. Yes. Du er til at bære pengene i dag, og så videre, eller det er nok pengene ud, ikke? Men du får til at bruge boremaskinen også. Kom med. Hvad gør vi med den? Altså, med ruten. Vi kører den samme rute, ikke også? Så vi kører sådan lidt, altså vi kører lidt. Så vi kører op igen. Nej, den er åben nu. Nej, vi kører op. Vi kører op, og så leger vi så meget, okay. Så du må, ja, du går i gang nu. Der er 1, 2, 3, ingen. Yes. Ja, det er lidt besværligt i starten, men du finder ud af, er det okay? Det lopper ned, okay? Okay. Det lopper ned, og så videre. Jeg kan ikke huske, om og den må ikke blive for varm, vel? Jeg kan ikke huske dem. Prøv, altså, du ikke ødelægge det. Skal jeg tage pengene bagefter, eller hvad? Nej, vi deler dem alle sammen 4, så hvis man gør galt eller mister lort, så er du færdig. Det er nok godt. Jeg kan faktisk gøre det. Okay, jeg siger ikke kommer ind til mig nu, jeg kan sige, at jeg siger ikke nogen navn. Jeppe, shut the fuck up. Look on. What's up, man? Kan jeg høre mig? Ja, what's up? Så kan lige personen væk her, fordi der er ren gæstfrihed, ikke også? Jamen, det kunne være rart. Det er dejligt. Klaus, hvad har Gisto det okay? Ja, han sidder og snakker i helvede. Jeppe Carlsen. Kan du høre mig? Jeppe, snak til manden, du må godt sammen med nu. Jeppe, svar ham for helvede. Snakker ikke med politiet. Okay, du har det okay, eller hvad? Har du fået noget at spise og drikke? Sygt tæt, men jeg ikke gider at snakke med ham. Okay. Så gider jeg snakke med dig. Det virker til, han har det fint. Har du en radio, du gerne lige vil forhandle på? Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jamen, det er modtaget. Så går vi tilbage og går på 1 radio. 1, 0, 1 okay. 2, 3, ja. Så snakker vi med dig, ikke? Det er pisse godt her. Hey. Du har set 3 minutter og 5 sekunder video her. Hvis du lige det, jeg laver, så please subscribe til kanalen. Det vil betyde alverden som mig. Tusind tak. Nyd resten af videoen. Hallo, det er Conor Foderfang. Nej. Hej, Conor Foderfang. Du snakker med Vinter. Bedre kendt som 63 Københavns Politi. Goddag. Jeg hedder Conor Foderfang, og vi står herinde med Mohammed Ali. Og vi har også Kian Larsen herinde. Og Jeppe Carlsen, som du kan se. Og så har vi også Abdul A.K. Mohammed. Er der flere navn, du lige vil nævne her på radioen? Ja. Hvad hedder din mor? Det skal vi ikke til at snakke om her, vel? Hvor mange gidsler er det, I har? Jeg har kun en gidsel. Jeg pranker dig bare. Vi har ikke gidsel. Kun en gidsel. Kan du lige gentage? En gidsel. En gidsel. Nummer en. Nummer en. Jeg har en. Jeg har kun en. En som i to kom efter et. Men kun en. Så 2 minus en. Det er modtaget. Det er godt. Jeg vil meget gerne have det her individ ud af banken. Så jeg synes, vi skal... Hvorfor det? Skal finde en løsning på det. Hvordan har du tænkt, det skal foregå? Okay, jeg vil gerne give jer Jeppe. Som Jeppe har sagt, jeg ikke gider at snakke mere. Jeppe, er det ikke rigtigt, at du snakker med politiet? Jeppe, han har PTSD. Ja, men Jeppe har PTSD på politiet, så jeg gider ikke at snakke mere, faktisk. Okay, men vi vil meget gerne have ham ud stadigvæk. Okay, så jamen, så I kan få lov til at få ham ud, og vi forlader banken. Okay. Hvornår vil I gerne forlade den? Nej, jeg skal vide, vi med at tømme boksen bagved, jo. Er du godt i gang? Jamen, jeg forstår det ikke. Jamen, jeg har ikke fået noget nogen endnu. Du skal blive nødt til at guide mig igennem det. Lige pludselig ryster skærmen helt, og det er egentlig om det, vi leder skærmen. Efter. Skærmen? Ja, den der skærm, der dukker op. Nej, den der dukker op. Lige, du kan se der. Altså, du begynder at lukke... Tag nu fucking sammen. Ja, nu lukker du røven. Jamen. Så snart jeg skal op for temperaturerne. Jeg mangler én mur nu, tror jeg. Så bare på at lege rundt, men jeg kan simpelthen ikke huske, hvad man gør. Ja. Åh, ja. Er du inde? Så nu, Connor. Så nu. Lige om lidt. Får du penge?
Nej, ikke nu. Okay. Jeg har meget lidt at gøre endnu. Jeg ved ikke om vi... Enten springer den, ellers får vi den. Yes, og der er fandme en disk til. Det er kraftedeme med løgn. Nej, til. Åh, du var tæt på det der, det gik af. Jamen, jeg tror, jeg har den. Nu skal jeg lige scrolle op her en gang. Scroll op på tablet, ikke også? Ja. Ja, der er en endnu. Nu, jeg kan ikke se flere, der må være en endnu. Okay. Jeg har den nu, Conrad. Det er godt. Jeg kan godt love dig for det. Nu. Hvad foregår? Yes! Vil du hvor mange bare fik du? Okay, 49.000. Hvad? Yes. Nej, 493.000. Okay, det var ikke så meget, men vi tager to mere. Så prøver vi igen. Det sidder godt, vi gemmer den første. En halv million. Perfekt. Jeg kan ikke hjælpe, hvis jeg bruger det som pizza. Han er så dum. Holy moly. Oh, hvad skete der der, var? I pludselig gå ind i banken igen. Det er okay, modtaget her. Vi bliver inde i banken. Eller tilfølgelig. Herre, er du sur, at du styrer dig rammes i hovedet derovre? Herre, for lige styrer dig rammes i hovedet derovre. Jeg er altså effektet over herre. Audi. Er der metoder, regn? Det er nytår herude. Ja, det er dejligt at høre. Godt nytår alle sammen. Så skyder vi. Skal jeg drenge ind i banken? Kom. Det er også i banken. Hvad laver du, Vita? Det er en hurtig forespørgsel. Det er mellem dine spætter. Ja, vi er... Vi har ombestemt os. Vi vil hellere syde på i stedet for. I vil hellere syde på. Det tror jeg er en rigtig god idé. Tror du det? Åh, det er muligt. Der har fandme været mit tur i Danmark. Kan du ikke bare hælde dine spætter? Jeg skal sgu da søde. Ja, okay. Så vi vil hellere nordpå alligevel. Jeg kan se, jeg rydder op. Så nu vil jeg gerne nordpå. Jeg er nødt til lige at beslutte jer. Jamen, det var da ikke mildt, at du lige pludselig får hele blokken byen springet i luften derovre, som var det arabisk bryllup. Ja, på den her skift, søgst enig. Så får du lov til at køre nordpå. Nu er der så bord og fange, okay? Hvad nu strømmes det mig alligevel? Hvornår er det, I gerne vil ud? Ja, det er tiden til det. Ja, det går. Det her, vi har det lidt hårdt her nu, okay? Det er første gang, vi prøver det her. Ja. Men så altså, er det meget stressende. Så til at forstå, at vi gerne vil have et tidspunkt. Så vi ligesom kan forberede os. Jamen, jeg på 200 her. Er du færdig med den her over, Brutus? Yes. Hvor langt er du herover? Jeg er nødt til tredje. Her er vi næsten færdige. Så jeg kan give dig, altså vi har den sidste del her, næsten anden. Så har vi alle pengene. Så skal vi lige over den noget sidste, og så er vi klar. Så jeg tror, vi er færdige her om 2-3 minutter. Og vent, jeg tror, vi er færdige nu med den. Hvad siger du? Så er jeg færdig? Yes, skal jeg lige tage med at gå ekstra på dem? Ja, prøv at se. Au, dude! Har du det? Ej, det kunne jeg ikke. Okay, hvor mange penge fik du? Hold, hvad fanden? 1,4 eller sådan 1,2 penge eller sådan? 1,478. Okay, skal jeg dele op med 4 så? Ja, jeg deler det lige op så. Fedt, kom herovre. Det er til dig det her. Op i jorden. 1, simpelthen. Yes, du får ikke mere. Fuck, det svin til dig. Den er til dig. Ja, det er jo ikke meget, man får. 1, 2, 3, 2, 1, afsted. Afstand! Vi skulle køre tæt på hinanden, var det ikke det? Ah, nej. Hvorfor gør ikke noget vagnligt? Så er det pisse godt, boys. Så er det klart det helveste. Højere. Der er allerede bekendt derude. Kom. Ja, det var... Fortsæt, Brin. Brin, kom nu! Okay, Fuck! Brutus, vi kan ikke lave trækket. Min finger! Vi kan sige noget. Krampe! Jeg har krampe! Så kør! Wow! Ja, det gør hun! Jeg sætter krampe, vi kan sige noget nu, okay? Mener du det? Ja, jeg mener det! Jeg følger med mig! Har jeg har krampe i hele hånden, mand! Så kør! Jeg gør det, Wick! Bare stop! Nej, jeg kører med en hånd, det er fint! Rulle. Fuck, det var ondt. Altså, bruger du så fucking kramme i fingeren. Så stop.
Han er brugt. Han er fingeren. Han er væk nu. Det er væk. Og det var i hele hånden. Med tøj her. Stille og roligt, og så skal vi have sådan en tur. Over til casinoet, så vi har lavet en aftale om det. Nej, med sig her. Jeg slår dig ihjel, din fede spasserøv. Hvordan må du, mand? Så kom. Brutus walker lige bag Jan. Det er din idiot, den er. Okay. Nu løber jeg trækker med Emi. Vi kommer over, tror jeg. Nå jo. Jimbo. Jeg tør ikke. Nej. Så jeg er til at græsse af, dude. Så fuck, hvor er det sygt, at vi går ned ad en traktor, mand. Hvad skete der for det? Jeg troede altså, det var bare alle manden for sig selv. Ja, men, ikke mig. Okay, alle andre. Vi havde kørt, hvis det var mig. Det kan jeg godt love dig for. Så hvad kan de bringe? Jeg har det hårdt nok forvejen. Og så fedt igen. Ej, det er nødt til at gøre det alligevel. Nødt til at gøre det, dude. Nej! Jo, du er. Jeg kører forbi. Nej! Jo, dude. Jeg kommer så over vejen. Okay, vi gør det. Vi gør det, okay? Så tager vi casinoet. Ej, mere på det. Stil roligt. Ind til venstre. Hvad er det, Brutus? Okay. Så jeg bare kører lige ud, Brutus. Jeg kan vente på jer. Kom. Ikke mig. Vi laver trikket nu. Og stejl. Nej, gik ud! Kan ikke ud! Start! Fortsæt! Jeg er væk! Det er så godt, dude. Vi skulle sgu da vende om her, skulle vi ikke? Vi skulle vende om, drenge. Hvad laver I? Jeg vender om! Vi vender om, vi gør det igen! Nej! Det er det fejl, at vi snakker om! Stick to the fucking plane! Vi kan ikke det der! Vi så en jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Vi altså, jeg kører helt... Jeg kører helt... Men for helvede... Vi lavede en Fortnite-bushcam. Vi lavede Fortnite-trækket på dem. Sådan drenge vi. Mig og Brutus vinder planen. Hvad laver I? Jamen, jeg vinder planen for helvede. Jamen, jeg kører den motorvej nu. Vi kører ned på motorvejen nu. Okay. Kom her. Jeg kører ned i Midtby. Hvor er I henne? Ja, redder selv for helvede. Kom. Vi kører op ved Mørpark, dude. Kom ned til Mørpark. Okay, jeg kommer. Vi kan ikke lave det her, og det er der en MC bagefter os. Jo, vi kasser det. Udover, kan vi godt gøre det? Ej, fuck, jeg var overvejet at klude over der. Ja, det tror jeg sgu godt. Op til højre. I overtager. Skal jeg bare holde klar dernede ved de der biler, så bare... Så kan jeg bare tage bands på sig. Ja, er du væk? Ja, jeg er væk. Træf din mund, så din pistol så. Jamen, så får jeg lige ud til at lage din bil. Jeg kan ikke huske vejen. Højre her, ikke? Hej, Lennart! Sådan lige ud. Hej, Lennart! Se, ikke nu. Hej, Lennart! Så sådan ud. Hej, Lennart! Hej, Lennart! Han står fingeren i vinduet derinde! Han ligger derinde. Det er derfor, der lugter brand. Han står med en koran. Maja Brutus. Maja Brutus, vi snakker lige af en Fortnite-busk lige før. Til venstre. Jeg har glemt planen. Det var glemt planen. Lige ud. Venstre. Nej, ikke nu. Nå, okay. Jo, det var måske en. Jeg kan ikke finde dig henne, jo. Se lige ud her. Ja, nej, vi skal op til Megamall. Vi skal hen til Megamall. Det kan jeg huske. På Megamall. På Megamall, vi skal hen til. Det er rigtigt. Har du lagt pengene, ja? Jeg kører ned til bilen, så der er kartet, som jeg opfører. Jeg prøver at finde det sted. Jeg kan ikke det kan vi ikke gøre, man. Det er tøjer. Følg med. Okay, vi følger med jer. Det er fuck dig, det kan vi ikke, fordi der er det der lorte skjold. Jeg kan ikke gå igennem. Så må vi lave den anden derovre. For helvede det. Det kan ikke gå igennem nu. Jeg prøver at køre, Brutus. Jeg har en plan. Okay. Hvor er byt? Hvor er byt, Brutus? Ja. Vi må redde os selv, altså. Ah, jeg har en plan. Jeg har valgkammer, jeg kan altid... Jeg kommer nu. Nej, vi troede, det var sådan en stensikker plan. Jeg troede, det var sådan en god plan, dude. Jeg kan godt lide, vi to er de eneste, der klarer det der hop. Ja, og vi er den der to på. Det er over, vi byggepladsen, Conrad. Og så kæmper vi også i en busk. Det er over, vi byggepladsen, Conrad. Hvad for noget? Det er over ved byggepladsen! Der er vejret over nu. Byggepladsen! Det er pissegodt, fucking.
Det går pisse godt. Ikke den byggeplads. Det er for helvede. Ja, ja, ja. Kom til venstre, ja. Inden du kommer der, ikke også? Ja, ja. Det er over den position, vi kan have over. Godt, vi bruger den der. Til venstre, nej! Jo. Du er ikke her, Conrad. Ikke nu her. Rykken det ned her, kom nu. Jeg kommer. Det er helt forkert, det der. Nej. Det er jo, det er. Hvad for en byggeplads snakker du om nu? Ja, den nævne politistation, den ved. Vi tager bagefter. Vi tager lige ham og gå ind. Au! Okay, jeg er med. Så den vi også så det. Den er også så den her, kom. Svar den. Hej, du spillemand, vil du synge mig med det samme? Stop, dude. Jeg kommer over. Det er så godt, det her. Og så ud til byggepladsen her, kom. Dude, skal vi prøve at hoppe? Det der, vi hopper derovre. Hvad? Det kom, tænker du på. Det der, jeg snakker om hele tiden. Åh, det er oppe på, op på, ja. Dude, bare følg mig, okay? Jeg har en fucking god idé. Ja, ja. Jeg skal lige have flippet altså med. Åh, jeg skal gå det mine, ja. Ja, ja. Og så skal vi op, og så skal vi op, og højre sidder godt. Først laver vi den simple, okay? Også en simple, okay? Bare stille og roligt, ja. Stille og roligt. Ja, ja. Stille og roligt. Altså, bare rundt i godt. Skal de her? Hvad er der ikke skidt? Nej. Han er ikke med. Ja! Og så væk! Nej! Det er fucking dumt, det der! Det er dumt! Nej! Vi skal have med, jo, eller hvad laver han? Nej, jeg tror bare, vi skal væk nu. Okay, du hopper venstre her. Hop venstre her. Politiet, de har lige haft på i deres varetægt. Fordi jeg ikke havde pistol på mig og sådan noget. Kom. Stop det her, Conrad. Vent. Jeg er ikke nede nu. Hvad laver du? Jeg prøver at komme over der, det kunne jeg ikke. Kan I gøre det? Der er så politi overgår nok. Godt. Kom derover. Jeg kommer over. Ja, det er godt, mand. Nej, så kan vi ikke få bonus. Bonus vejer helvede sted. Han er fucking tyk. Det er fucking nice, det er der. Politiet følger med, det er fucking helt. Det er simpelthen overvægt, jeg. Det er igen. Det er efter mig, det er lort. Godt. Det er simpelthen nødt til at prøve igen med den. Det går ud. Ej! Det værste fucking røveri nogensinde, det er. Kom nu væk med dig! Nej! Væk med dig! Ja. Væk for helvede, væk! Væk! Ja. Jeg skal vel lige meget, mand. Nu skal jeg grine den hjemme, så det er fucking sjovt. Han er meget under benene. Ej, sådan er jeg heller ikke. Bare lige at sikre på dig, kan du skrive jer ned? Så kan du godt pakke os ned. Nej, jeg kan gøre det hurtigere. Ja, det vil jeg gerne se. Sådan der. Okay. Ej, det er jord, mand. Jeppe redder lige nu, hvad var det her? Kom nu, stop! Hallo, jeg er på radio. Hallo? Conrad! Hvad så, mand? Jeg skal bruge hjælp. Jeg løber til fods. Kom her! Tag efter mig, drenge. Kan I hjælpe mig? Hallo, hvor er du? Kom her! Jeg prøver at redde Conny! Kom her! Jeg løber, hvad hedder det? Holy shit, der er mange panser, drenge. Han er værd med det der med biler der. Stop nu for helvede. Conrad? Ja? Ja, det er ikke sker, dude. Det er fucking fedt. Kom, hen op. Kom, hen op. Det var min kritisk. Tag den her, kom! Kom ned den her sorte to, og så hold lige hernede. Okay. Kør op. De slå ham der, mig. De sidste også lyst. Kom, hænder. Nej, jeg får kørt, dude. Kør, jeg får... Jeg hjælper dig. Tag den her, Klokken 06:00. GG! Er du løs, Conny? Ej! Kan du bare komme ned, Peter? Skal nok tage sig på. Så ham, jeg snakker med! Det er super. Hav? Det er mig, der er Kian, det sagde jeg jo! What's up, Kian, man? What's up, man? What's up, man? What's up, Asan?
Ja, ja, det gik jo meget godt. Nej, det gik ikke. Det gik ikke planen, det var ikke fuldstændig kaotisk. Altså, det var bare dumt til at gå galt, når noget brugtus. Ja, men det var sjovt af helvede, det er det, jeg lavede. Ja, det er også meget godt, ikke?